Jeg tror, det var far, der Kom. 0 kærester. Så piller vi din kage. Så er det værsgo. Ja, så vi laver kagen med kartofler, så til det så. Så der kigger. Jeg vil hellere have en stang. Hvor har han ske henne? Han har spist med skeen. Så skal der billede af den. Skal jeg sidde på sin stol? Skal jeg bare sidde her? kan man godt sige. Han vil hellere have sin stang. Hvad er din ske? Han vil hellere have sin stang. Så kan du spise kagen med skeen. Du har den inde i kagen. Han kan ikke lide den. Jeg så godt lide lidt glasuren i. Hvor er det her? Det er selv. Det er godt. Men han så så ikke opfyldelsen. Men der har den ekstra kollega. Nå, lidt gå længere væk så. Det er pænt. Nej, hvor hyggeligt. Det er fællesrummet, det her. Fællesrummet, ja. Synes størrelse, som også bruger. Nå, du bor her også. Jamen, det kan du lige så godt udnytte det. Man skal jo se, at der kan ske noget. Så er der ikke køkken ovenpå, så lille Anna? Nej. Og du er helt pinligt tage med ovenpå. Altså. Ja, og vi skal se det hele. Ja, hvad skal tage over det hele, så man tænker rodet virkelig meget. Og så står det, hvad man skal gøre rent. Ja. Så hvis ikke der er pænt nogen steder, så kan vi lige ud og kigge. Nå, det er dem. Det er dem. Det er Simon, ja. Simon har rundt stue, det er godt. Og sengen har rundt køkken, det er også fint. Skal vi få på, at vi kan lige vente og ja. Det var lige ved at blive brudt rigtig heroppe. Er det en udfordring? Ja, det er det. Så må du. Den her er ikke udfordring. Det er lige den der udfordring. Den er så ikke kraftigt der. Okay. Ellers har jeg en 100 kroner, hvis det er. Det skal bare veksles. Vaskes. Veksles. Veksles? Det er ikke store penge, du har overhovedet ikke. Han bliver en masse. Det er så godt med de 100. Nej. Jeg klapper med en hånd, er det ikke sådan, den hedder? Det laver Jonas nu. Just sure believe it, you're unbelievable. Så kommer her barn og afførs. Det er bare lige fødselsdagsbarnets ret her. Du var lidt besur med mor. Ja. Mor, de spiser min kage. Men den er vildt lækker. Det er synd for dig, Vagn, at der er nogen, der kigger, for ellers har du Du har også fået neglelak på den ene store tå. Men det er nok en klemmer en. Ja, det er en klemmer en. Ja. Nå, han skal ned.
Et år til morfar da. Hva? Det synes jeg er underligt, det der får blade mellem tæerne. Så smil. Så kig derop. Jeg kan ikke se, om jeg filmer, men det gør jeg da nok. Hvis den er rød, Ja, det kan jeg ikke se. Jamen, jeg er sikker på, det alle kilder. Jeg så faktisk alle. Det er det. I hvert fald til... Ja, men det går helt til... Lige fra man begynder at skrive på begyndelsen af 1800-tallet. Men du skal jo have de der personnumre, skal du ikke? Nej, det... Nej. Levi! Offentligt tilgængeligt. Levi, tit. Levi, ja, tit. Ikke de nye i dag. Man skal lige generationer tilbage. Så er det frit. Ja. Så kan man sidde og forske i alt sådan. Er det ikke slægt? Hvor langt er det tilbage? Ja, altså lige siden de begyndte at skrive dem, og det var i begyndelsen af 1800-tallet, i slutningen af 1700-tallet. Jamen altså, hvad så med det lede imellem? Hvordan finder man det så? Hvad? Altså, hvordan finder man frem til det så? Det er for noget. Den farve var ikke i vores børns barn. Det skal opfindes til Levi's. Ja, det kan den ikke hedde. Den er også sådan en, hvor den der orange var. Ja. Altså opfindes må ikke hedde Levi's. Nej, den er jo forløst. Ja, opfundet. Så har du balladen op. Men det er så meget praktisk at hedde Levi's. Så får man et par bukser, ikke? Så står der Levi's. Jeg har også sagt til Lilland, at jeg kommer til USA, så skal jeg ind i den første bedste Levi's forretning, og så går jeg helt amok. Der står Levi på i hans alder. Ja, vi har planlagt en tur derovre. Ja, hvornår skal det være? I marts måned. Marts, påsken, omkring påsken. Det er sjovt, for svigerforældrene tager også afsted her. USA, det er sådan en ren globetrotter, hva'? Ja. Og min gamle Nanny, hun bor derovre. Hun det er ikke bleg den dag, eller farvel. Ja, om 30 år, så kan du sidde og kigge på dig selv her. Jeg skal lige filme. Har du moren? Jeg falder garanteret i søvn, Lilland. Ja, det er godt nok. Hvad hedder den? Champion? Nej. Jamen... Ja, vi står allerede igen. Vi ses derude. Ja, tak. Så er der 3 trapper lige dig. Hvad er det, der hedder det? Vi ses, ja. Hej.